tilbage igen her i Unisport Web 3. I dag har jeg anmelderhatten på, og vi skal kigge på det famøse Power Balance armbånd, for at se om det rent faktisk dur, eller om det er fup og fiduser. Om det her armbånd, der siger producenterne Power Balance selv, at det er baseret på at optimere kroppens naturlige energiflow. Meget lige koncepterne bag mange østlige filosofier. Hologrammet i Power Balance er designet til at respondere på kroppens naturlige energistrømme. Så fint lyder det altså, og det lyder jo ret avanceret. Power Balance de har i deres forskning trukket på Albert Einsteins vise ord om, at alting i hele verden vibrerer og dermed har en såkaldt frekvens. De her svingninger er unikke for Power Balance armbåndet, og dem har folkene bag formået at putte ind i det her famøse hologram, der sidder på armbåndet. Når armbåndet så kommer i nærheden af kroppens energifelt, jamen så går armbåndets frekvenser i sving med kroppens egne frekvenser. Og på den måde så fungerer armbåndet som en stemmegaffel til en guitar. Det gør altså, at kroppens frekvens bliver tunet ind til den rigtige, og dermed så bliver energigennemstrømningen i kroppen optimeret. Og det er altså det, der gør, at du skal kunne holde balancen bedre. Det er jo ren magi. Nu har jeg brugt Power Balance i en del uger, og i bund og grund, der har jeg ikke fundet ud af forfærdeligt meget. Min test er lidt inkonklusiv, så jeg kan ikke fortælle dig, om det her er Guds gave til menneskeheden, eller om det er fup og fiduser. Jeg kan dog sige, at jeg hverken føler mig stærkere eller som en bedre fodboldspiller. Men jeg føler, at mine vendinger og min evne til at stå fast på jorden er blevet en lille smule bedre. Med andre ord, så har det altså været en positiv oplevelse at spille med et Power Balance armbånd. Uanset årsagen. Om det sidder i hovedet, eller om det rent faktisk virker. Jeg skal ikke kunne sige det. Men vi kan jo lave en lille test, hvor vi går over på et balancebræt fra Select og ser, om det egentlig virker. Vi laver lige en lille banal test. Jeg har ikke noget Power Balance armbånd på nu. Bum. Det kommer lige væk. Og lad mig se, om jeg kan stå stille, mens jeg skal røre mine egne fødder. Det kan jeg ikke. Og jeg har en pæn lousy balance. Det vil jeg godt indrømme. Men det går altså ikke det her. Nu kommer Power Balancer ind i billedet. Og på min venstre arm. Hvis det er godt, at ifølge de her zen-mestre, så er det på venstre arm, at man tager mest energi ind i kroppen. Så det skal faktisk sidde på venstre arm for at være helt perfekt. Bum! Ej, hvor går det godt det her. Jeg kan da stå på et ben og det hele. Det er jo for vildt det her. Men det er bare snyd. Så meget virker det altså heller ikke. Prøver vi igen uden snyd med Power Balance armbånd på. Og vi kan se, så er det stadig min fuldstændig elendige balance, der kommer til udtryk her. Da jeg var lille, der lærte jeg 3 ting. Basketball og fodboldkort med hologrammer på, de var meget mere værd end almindelige fodboldkort. Og gavepapir med hologrameffekt på, de koster det dobbelte af almindelig gavepapir. Og så til sidst, originale DVD'er har jo også sådan et fint lille hologramklistermærke på. Sagt med andre ord, så er hologrammer pænt nice. Men kan de tune din krops frekvenser? Ja, jeg tør hverken sige til eller fra her, men med andre ord, lad dig derude afgøre det selv. Sagt som det er, så vil jeg ikke undvære mit Power Balance armbånd, men det kan lige så godt være, fordi jeg er faldet i placebo-fælden, eller blot har det hele op i hovedet. Jeg skal ikke kunne sige det. Som sagt vil jeg meget gerne høre fra dig. Har du sådan en armbånd her, og virker det egentlig for dig, eller synes du det er noget værre fup? Smid som altid en kommentar under billedet her. Det er en ordre, faktisk. Jeg har ikke mere til dig i dag, men vi ses snart igen her i Unisport Web 3. Hej så længe.